Godt, du kom, Emil. Han er sindssyg. Han kommer! Okay. Gå under, kom. Tak. Jeg blev sgu lige med det ene ben. Han er vendt den her. Nu skal vi ikke. Han sagde, han sendte nogle af de andre. Fuck, vi skal ned trap. Hvad fanden? Det er sgu da... Form! Kom ind. Der er ikke der må høre os. Lukke døren. Vi må altså få forstærkninger. Ja. Jeg skal bruge en ambulance nu. Jeg skal ned. Så. Jeg begiver mig derinde. Vent. Jeg skal så ned. Ringer til politiet. Vi skal have brug for assistance. Jeg kan ikke ringe op, der er ikke noget signal. Voilà. Attends, Ayo. Løb, Emil! What the fuck? Voilà. Retourne hier. Emil, vi skal ned i den hvide kasse. Vi skal have et sted gennem os. Jeg ligger... Skynd dig, han kommer! Stop! Skål mig! Hvor er det vennen, som dræbte min ven? Skål mig! Han er nede i den hvide kasse, for skål mig! Jeg har filmet. Emil? Så kommer du ind. Pip, finder du på en... Jeg sagde minus ost.